så er der besøg fra landstræneren. Vi skal have svaret på nogle af de spørgsmål, som I har sendt til Kasper Hjulmand under live-udsendelsen her med udtalelsen af herrelandsholdet. Kasper, er du klar? Jeg er klar. Det er perfekt. Vi kører lige på hårdt. Første spørgsmål, Jimmy Schmidt spørger, hej Kasper, skal landsholdet ikke længere have en angrebstræner? Jeg tror, det må være i forlængelse af, at Christian Poulsen er kommet ind. Ebbe Sand valgte jo nogle andre veje. Jo, jeg synes, selve det at have en have meget stor fokus på afslutningsspillet, det kommer vi stadigvæk til at have, så vi fordeler det også sådan, og Christian kommer også til at have en stor del af den type træning, så det er meget vigtigt for mig, at vi har en afslutningstræner med stor fokus på den del af spillet. Om vi senere hen supplerer det med en decideret, altså hvor det kun er det, det må vi se, men lige nu, der er der ingen tvivl om, at den del af spillet er stadigvæk vigtig for os, og det kommer vi også til at dække. Og et ord for Christian Poulsen. Fantastisk personlighed og ja, landsholdslegende, må man godt sige også. Ja, så en ting er alle de landsholdskampe, han har spillet, alt det, han har prøvet, og så meget han brænder for landsholdet, men også, at han har spillet i topklub i Tyskland, han har spillet i Juventus, han har spillet i Sevilla, han har spillet i Ajax i Liverpool. Altså, han har været rundt i nogle store klubber rundt omkring i Europa, og kan være en fantastisk støtte til vores unge spillere, fordi vi har stor behov for, at vores unge spillere udvikler sig rigtigt, og de træffer rigtige valg, at de formår at tilpasse sig det nye sted, de nu kommer til i Europa osv. Jeg tror, Christian vil være en fantastisk støtte for de her spillere, samtidig med den store personlighed, han har. Dejlig fyr. Nå. Kasper Andersen spørger her. Han har stillet to spørgsmål. Det ene fik du vist til pressemødet. Nu får du også det andet. Flere yngre spillere, såsom Damsgaard og Andreas Skov Olsen, har fået deres store gennembrud og må sige sig at være meget vigtige spillere på landsholdet. Og derudover har Danmark i disse år også et stærkt U21 landshold. Er der i din optik potentiale til at kæmpe med om et europamesterskab om 3 eller 7 år? Ja, ellers så sad jeg her ikke. Så det er helt klart en drøm og en vision. Og det, man så skal forstå, det er, at vi er der ikke. Altså, i en fodboldkamp kan alt ske. Men hvis vi sammenligner os lidt med de store lande, lad os sige Tyskland og England og Italien og Frankrig og Spanien og så videre. Hvis man kigger på det antal af spillere, de har, der spiller i Champions League hver uge, og spiller i de højeste ligaer hver uge, så mangler vi stadigvæk det skridt. Vi mangler stadigvæk, at flere af vores spillere bliver matchet dagligt på det niveau. Og det er også det, vi håber på, at vores dygtige potentiale, unge spillere kan tage de skridt, der skal til, for at vi kommer helt derop. Samtidig med, at vi, når vi er sammen, forsøger at udvikle spillet, så vi er konkurrencedygtige mod de bedste. Men så samlet set skal vi blive ved med at trykke på. Vi arbejder på at få bedre faciliteter, vi arbejder på bedre know-how omkring holdet osv. Så alle de der procenter, der ligger rundt omkring, dem jagter vi. Og hvis ikke jeg troede på, at vi kunne det, så skulle jeg lave noget andet. Så jeg drømmer stadigvæk, og det er det, der driver mig hver eneste dag, det er drømmen om at kunne spille med helt derfremme, hvor det er rigtig sjovt. Spørgsmål fra Niels Brock. Hvis vi er kvalificeret efter kampen mod Østrig, vil de sidste to kampe mod Færøerne og Skotland så blive brugt til at eksperimentere, både med hensyn til spillere og taktik, eller til at integrere de 15-16, som er tættest på startopstillingen yderligere? Altså igen, jeg ser det ikke sådan det der med, okay, så har vi 11 starter, det er de her spillere, så har vi 15-16, det er dem her. Så nej, der er en større gruppe spillere, som alle sammen er i spil til landsholdet. Vi kommer ikke til at eksperimentere med vores spillestil, men vi kan godt finde på at være meget fokuseret på de dele af spillet, som vi ved, vi skal forbedre for at kunne konkurrere mod de store. Men vi vil gå efter sejrene, fordi det er ekstremt vigtigt at få point ind på kontoen, uanset om hvem vi møder, om det er testkampe osv., så vi vil gå efter at vinde. Men det kan godt være, at vi laver nogle træk, hvis vi kommer dertil. Men jeg synes, vi skal tage det i rækkefølge, fordi lige nu der står vi altså foran to kampe, som er sindssygt vigtige, og det er dem, jeg er meget fokuseret på. Så synes jeg, vi skal tage de næste til den tid. Og sindssygt spændende. Mm. Østrigparken. Jeg glæder mig allerede, fordi jeg ikke skal til Moldova. Men jeg skal se den hjemmefra, og det bliver dejligt. Mm. Nå, Christoffer her spørger, hvorfor ikke udtage mere end 23 spillere, når det er en mulighed? Ja, det er faktisk et rigtig godt spørgsmål, fordi det der med at få flere spillere ind, kan virke som om, at det er en rigtig god idé. Men den her gang har vi, de sidste to samlinger, har vi haft 3 kampe på 6 dage. Mm. Og når man kigger på spillernes load, og hvad de har godt af, og hvad der er vigtigt også, sådan så at de ikke bliver skadet osv., så har vi valgt 26 spillere. Hvis vi gjorde det den her gang, vi kommer ikke til at bruge så mange spillere i de 2 kampe, som vi gjorde på de 3 sidste. Så er der altså spillere, vi kalder ind, som kommer til at sende på tribunen. Jeg udtager 23 spillere, der er 23 spillere til kamp. Det vil sige, dem, som ikke er med, de kommer til at sidde op på tribunen og ikke føler
Det er ikke nemt at sidde blive skilt fra til to kampe, hvor de måske ikke kommer i spil. Så vi kommer til at spille med et færre antal spillere i de her to kampe, end vi gjorde på de tre kampe sidst. Og derfor udtager jeg dem, som jeg mener, vi kan få brug for, og som er i spil til at få spilletid. Lad os sige, at jeg tog 35 med, så vil det jo være altså, så alt for mange, der sidder udenfor. Og 26, det mente jeg skulle til, for at vi kunne gennemføre tre kampe på 6 dage. Så det er en ny situation, og det er med at få dem, der er med, de skal føle, at de er en del af det og er tæt på at spille. Et spørgsmål mere her fra Hanne Stubkær. Hun spørger, hvordan udtager du dine spillere? På hvilket grundlag? Jeg er lidt nysgerrig. Hilsen, Hanne. Det er et stort spørgsmål, jo. Ja, det er klart. At det der hele handler om, det er, at vi har to kampe. Vi har en, en Moldova på udebane, vi har en Østrig på hjemmebane. Hvordan vinder vi dem? Min udtalelse er, hvordan kan jeg forestille mig, at de kampe skal laves? Hvordan skal vi spille? Hvem kan spille det bedst? De bliver udtaget. Og det er jo på baggrund af det. Vi har ikke, fodbold er et enormt kompliceret spil, og vi har ikke så meget tid til at gøre ting, så det er jo sådan en, hvor mange nye, og hvor meget er det etableret, og det skal helst være sådan lidt plug-and-play-agtigt, at de kommer ind, og vi kan trykke på knappen, vi kan fortsætte med at udvikle spillet og holdet, samtidig med, at vi skal være opmærksom på nye, der lige pludselig bryder frem, og som gør det mega godt at få noget af de der præstationer med, som vi ser derude, få dem med ind en gang imellem. Men det er jo først og fremmest ud fra, at vi skal vinde de her to kampe, som er det allafgørende. Og et sidste spørgsmål. Hvordan sammenligner man niveauet fra liga? Jeg synes, det er et rigtig godt spørgsmål der. Hvordan sammenligner man niveauet fra liga til liga i forhold til en udtalelse? Altså, hvordan sammenligner man for eksempel en spiller i en topklub i Superligaen med en fra et midterhold i den russiske Premier League eller en bundklub i Jupiler Pro League i Belgien? Mm. Altså, grundlæggende. Ja, det er et godt spørgsmål, og det er jo... Det er noget af den forståelse, hvis man nu er en fan eller en træner, eller hvem du må være, der kun følger Superligaen, så kan man godt stille sig det spørgsmål, hvorfor er ham og ham ikke med? Hvis du så spørger spillerne, så at der var et interview med Jacob Barry, der er i Tyskland nu, og det skifte, der var fra OB til Bundesligaen, det var fantastisk stort. Du hørte det fra alle spillere. Når du flytter til en top 6 liga i Europa, så er springet ekstremt stort. Vi har nogle måder, vi kan se, for eksempel, hvor mange aktiviteter er der i en fodboldkamp? Hvor højt er tempoet? Hvor mange afleveringer, driblinger? Hvor mange pasninger? Hvor mange omstillinger? Hvor mange aktiviteter er der i en fodboldkamp? Der er der et markant forskel fra for eksempel den danske liga og den Bundesliga eller til Premier League og til Spanien. Det vil sige, at spilleren, der er udsat for de type kampe, skal måske altså et vis procentdel op i gear og tænke hurtigere, eksekvere hurtigere. Så der er en forskel. Og vi har faktisk nogle værktøjer, hvor vi kan sammenligne ligaer. Men i det, der ligger der jo selvfølgelig også en eller anden form for subjektiv vurdering i det fra min side, fra vores side, om at fordi man spiller i en liga, som er mindre rated, hvis man præsterer sindssygt godt og kommer ind med noget, som vi kan bruge, så udtager vi også spillere. Men det vil altid være sådan, at hvis der er en spiller, der spiller i den spanske... liga sammenlignet med, at han spiller i Norge på den samme position, så skal der rigtig meget til, hvis man ellers spiller samme antal minutter, for at så skal man være rigtig, rigtig god, hvis man spiller i Norge. Godt spørgsmål. Ej, har du mere? Nej, egentlig ikke andet end, jeg vil sige jer tusind tak. Ja. Altså, jeg vil bare takke jer, fordi jeg synes, det er overvældende. Stadion var overvældende for os alle sammen. Opbakningen rundt omkring i hele landet, det vi møder, det jeg møder, når jeg er rundt i landet. Al den opbakning, det er virkelig noget, der betyder noget for os, og vi vil gøre alt, hvad vi kan. Vi kan aldrig nogensinde love sejre, men vi kan love, at vi giver alt, når vi spiller, og det hjælper os at mærke den opbakning, så jeg vil bare sige tak for opbakningen. Og med det egentlig, måske også endnu en opfordring, det kommer sikkert helt af sig selv, til bare at blive i kampen efter Østrig, når vi forhåbentlig får det her gode resultat, fordi at blive i parken efter kampen mod Østrig, når vi forhåbentlig får det her gode resultat, fordi det er jo svært at trække spillerne og jer andre øvet også ud efterfølgende, fordi det er en fest. Det er en fest, og det er magisk, og vi er sammen om det. Det er svært at skille ad, så det er jo det der med, at det er, at vi er fælles om det, og det er en væsentlig del af vores spil, det er, at vi kan mærke den der opbakning og det power, der er fra stadion. Det er virkelig noget, der hjælper os. Vi glæder os. Gør vi. Tak for spørgsmålet.